Jeg stikker højre pind ind i masken under den maske, der sidder på venstre pind. En række under. Og den løfter jeg op på venstre pind. Og så strikker jeg den ret. Bagefter strikker jeg selve masken ret. Prøv lige at vise det igen. Jeg løfter masken en række ned, op på pinden. Strikker den ret. Og strikker selve masken ret. Og hvis I ser de her udtagninger, så vender de til venstre.